I'm a Barbie girl in a Barbie world. I'm blessed, it's fantastic. Vi skal så finde Elisabeth, fordi hun er åbenbart blevet væk fra os. Den kønne unge dame. Det ser godt ud, drenge. Det ser godt ud, og piger, eller drenge. Det ser godt lige. Vi skal finde Elisabeth, som jeg sagde. For hun er blevet væk. Og det er bare med at ikke vække opsigt. Ja, det må vi ikke. Men det er jo den åbenbart, at vi løber rundt med en med machine gun. Det gør ikke noget, det må man gerne. Jeg vil gerne have det der salt. Så jeg kan det. Tak for det. Goddag med dem, politimester. Goddag med dem. Vi skal herned. Ah, ja. Ja, hvorfor er det, jeg har på fornemmelsen, at alle de der politibetjente, de går mod en på et tidspunkt? På et tidspunkt, som jo nok er meget snart. Tror jeg. Det ser godt ud, drenge. Det er godt lignende. What? Hvorfor er de der krystaller her? De der stod nogen. Nå. Vi skal videre. And find Elisabeth. Snipe. You wanna know what we do to pretty little snowways? Or maybe you don't. Elisabeth. Hey! Just stop for a minute! Stay away! Elisabeth! Kom tilbage, luder! Ej, ikke luder, det mener jeg ikke. Jeg mener ikke luder, jeg mente det ikke. Bare kom tilbage. Just wanna talk to you. I just wanna talk to you, because I love you. Ja, det hjælper rigtig meget at smide sådan nogle gryder ned foran mig. What? Elizabeth! Igen ballongerne. Just hold up for a minute. Stay away. I'm not angry with you. Hey, watch out. Hvorfor, hvad du laver, mand? Fordi hun kan alle de der syge ting, man. God damn it. Watch out for the drain. Going with you. Don't go in there. I have no need of one such as you. No, no. Hi, Elisabeth. No. Let me go. We got her. Pursue Elisabeth. There's gotta be another way in. Eller persuade. Rescue Elisabeth. Nå. Selvfølgelig skulle der komme sådan nogle ting her. Ja, ja. Det havde jeg også regnet med, at det skulle blive sværere end forventet. Sådan. Farvel med dig. Nej, nej, nej. Lad os gå med det. Lad os gå med det, venner. Lad os gå med det, venner. Lad os gå med det, venner. Altså, de har mere kraft, dem her. Det kan jeg godt lide. Og der var det. En gode ven. Så vil jeg gerne ramme dig. Ej! Jeg døde bare ikke. Det gjorde jeg bare ikke. Open the door. Vi skal videre i det her. Vi må bruge nogle af vores possessions snart. Så dem har de rimelig hårde at komme igennem, synes jeg. Men nu har vi indstillet på den rigtige position. Det irriterer mig, at man ikke kan løbe ordentligt. Når man... Tak for det. Det irriterer mig, at man ikke kan løbe ordentligt, at man ikke kan dreje ordentligt.
Når det er, man løber. Men i hvert fald har vi fået lidt hjælp nu af den der machine gun deroppe. Ja, yeah, remember to use your vikers. Undskyld! Det var ikke meningen. Åh, oh, hvor er I henne? Hvor er han af? Oh. Sådan. Help me! Machine gun. Og nu har vi kun den her shotgun, vi kan bruge. Volleygun. Oh my god. Vi har fået en volleygun. Vi har fået salt. Vi har fået alt muligt godt. Det virker kun i en begrænset periode, så. Sådan. Herhen, der. Attack, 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 attack. Sådan. Var det det rigtige sted? Ja, yeah, vending machine, tak. Health kit, 80%. Ja. Yeah. Sådan. Salt. Var det en burst gun, jeg har nu? Volleygun, nej, det er en volleygun. Godt. Hand cannon, pistol. Machine gun. Hvad var det, jeg havde en repeater med det? Rockstock. Det er shotgun, jeg har nu. Tak for hjælpen, drenge. Crow's trap 8. Alt for dyr. Sniper rifle skal vi ikke bruge. Vi skal videre op på det her, vi skal ind. Cannot use while in combat. Sgu da ikke i combat, man. Må de da stoppe? Hvor er det, jeg er i combat henne? Bare. Sådan der. Det var dejligt. Det var bare lige den, vi skulle vi skulle af med. Tak for det. Og vi har nok salg, og vi har nok liv. Det er dejligt. Open the door. Open the gate. For helvede, Elisabeth. Så kom dog tilbage, din luder. Kom nu, gå nu af. Tak. Der var du. Paul Shepard, no, that's not me. Oh my god. Ej, nej. Pas på, Booker DeWitt. For satan, man, det er bare en enemy, der vil noget af det der. No, I love you, Simba. Hun redder os. Jeg tror, hun redder os. Ja, det er hendes. Okay. Hjælp os, Elisabeth. I'm slipping. Do not attempt to follow me, Mr. DeWitt. Elisabeth, I've made an arrangement to get our airship back. You can get us out of here. Yes. I just need to supply enough weapons to arm an entire uprising. And where will we get these weapons? From one of our many friends and allies? A gunsmith in Finkton should be a walk in the park. What do you say, partners? You're a liar, Mr. DeWitt. And a thug. Nee. But you're also my only means of reaching Paris. Det er nemlig rigtigt. Tak for det, Elisabeth. Nå. Don't get too comfortable with my company, Mr. DeWitt. Var der noget her, Guta? Det var der. Der var også noget her. Nej, det var dejlige mennesker, der ryger. Det kan jeg godt lide. Det gør jeg nemlig også selv.
det må man gerne engang med. Ui. Damage boost, RPG, sniper, pistol, RPG, shotgun damage. Den skal vi have. Shotgun damage. Tak for det. Hvad har vi mere? Volleygun. Var det den, vi havde nu? Volleygun. Det tror jeg, det var. Increases, decrease shotgun reload time. Ej, hvor er det dejligt det her. Increase pistol reserve. Machine gun clip size. Sniper rifle recoil. Carbine. Okay, vi skal i hvert fald have den der bodygun. Ja, yeah, tak for det. Og hvis der lige var en mere vi skulle have, så var det increase machine gun clip size. Ja, den tager vi også. Ej, nu har vi den kørt op på 3. Ja, vi har også mistet mange penge, desværre. Yes. Health kit. Salt, den er også full. Lock, useful for getting through secure areas. Ja, yeah, tager jeg også. Så har jeg 4 på mig, når det går nok. Carbine ammo. Burst gun ammo. Volleygun ammo. Sådan. Den var også fuld. RPG shotgun ammo. Også fuld. Ej, var det godt, man. Ej, hvor er det dejligt, det lige var her. Leave area. Åh, oh, man, det var 7. eller 8. gang, vi lever et area. Ej, hvor er det fedt, man. Jeg føler virkelig, vi kommer videre i det her. I don't trust Fitzroy to honor our deal. Shoot the handyman in the heart for extra damage. The handyman, det må være ham der kastede os rundt for. You say you define this person. Daisy Fitzroy. She's either a great hero or the worst of scoundrels, depending on who's doing the telling. She's good for an airship. I don't care if she's the queen of Holland. Så skal vi ind her. Det kan vi ikke. Illegally. Let's look for another way in. Okay, look for another way in. Det burde være nemt nok. Ja. Alle mulige enemies og alle mulige pis og lort. Can you get this open? Get this open, fucking Elizabeth, man. It's done. Over there, a service elevator. Service elevator. And get ourselves killed in the bargain. Hvor er der en service elevator? Her nu! Ja. You better stop fighting right now. Vengeance is mine, save the prophet. Tak for hjælpen. Ah, no. Det burde jo være til at kunne finde ud af det her. Der, tør den. Tør den. Tør den. Tør den. Jeg mener, jeg skulle skyde ham i hjertet. Perfect timing. Skifter vi lige pistol. Sådan, tak for hjælpen. Der er flere. Åh, oh, der var mange flere. Åh. Så må vi gerne reload. Jeg kan høre flere. Mange flere. Og det her med sigt. Fuck, man. Nu kommer der bare enemies i hoved og røv. Åh, nu står lige bag mig. Tak for det. Ej, dejlige ting. Dejlige ting, man. Jeg elsker dem. Og give mig en masse ting. Tak skal I have. Okay. Det er meget brugbart, det der. Det er meget brugbart, det magasin, det er større nu. Need some help with this. No problem. Jeg håber, det er det værd. Got it. Thank you.
Op 186, det er da godt nok. Nå, nu gider vi ikke søge mere. Det sagde jeg også før i tiden, eller før i tiden, det lyder forkert. Det sagde jeg også før. Det der med at søge, det gider vi altså ikke så meget med, mindre vi mangler noget. Men hvor var det, vi skulle hen? Crank gun. Nu skal jeg se. Reloader lige den her. Crank gun. Der er også meget ammo, det kan jeg godt lide. Ja, ja. Skal den vej. Skal den vej, godt. Function. Stod nu. Fun way. Så der er et eller andet, vi skal have gjort her igen. Endnu en gåde, som skal løses på mystisk vis. I ain't looking for a fight. There's already a fight to win. Only question is, which side are you on? Comstock is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe